Hej, jeg hedder Thomas Landberg fra Landberg.dk. Jeg vil gerne demonstrere vores YouTube-system for jer. Det står med her. Man får sådan en kasse her, når man køber en YouTube for os, og jeg lige viser, hvad der er i kassen. Allerførst er der et OBD-kabel, som vi bruger ind i bilen til at forbinde YouTube med bilen. Så har vi selve YouTube-enheden. Og så har vi et USB-kabel, som man kender fra sin printer. Det er et almindeligt USB-kabel. Når man får YouTuben her, så skal man lige have de her ting samlet. Der er et stik i YouTuben og et stik her på kablet. Det er meget smart. Skru dem sammen, og det er væsentligt, at de ikke falder fra hinanden, når nu at man skal til at læse eller skrive sin bil. Så har vi et komplet system her. OBD-stik, YouTube. Så er vi klar til at tune vores bil næsten. Det er nemlig sådan, når man får en YouTube for os, så er den helt tom, og det er den samme enhed, man får til alle biler. Så vi skal installere noget software inde på vores computer, så vi kan fortælle den her YouTube, hvad for en bil vi vil tune. Softwaren ligger inde på vores hjemmeside www.landberg.dk, og der er altid den nyeste version af softwaren, og den bliver jævnligt opdateret. Så den henter vi nu her og installerer, og så prøver vi at se, hvordan det ser ud. Så det kan vi egentlig gøre nu. Så er vi kommet ind til vores computer og skal nu have forberedt den her YouTube til den specifikke bil, i det her tilfælde en Mercedes B-klasse. Der følger jo ingen software med til YouTube, det er fordi den ligger på vores hjemmeside, og det gør den som nævnt, fordi så har du altid nyeste software. Så den går vi lige ind og henter først. Går ind her under tuning, finder YouTube, og hent nyeste software, den ligger derinde. Det gør vi. Gemmer, og vi kan passende gemme den på skrivebordet. Og vi får lige downloadet filen. Det er vigtigt, mens man gør det her, at man, eller inden man gør det her, at man ikke har koblet YouTube til computeren. Fordi det man downloader nu her, det er selve YouTube Console, altså det program man bruger til at kommunikere med YouTube, og det er også de driver, som YouTube kører efter. Så det bliver noget rod, hvis man kobler YouTube til, og Windows begynder at søge efter driver, som ikke findes endnu. Så det er vigtigt, at man ikke har koblet noget til. Så vi starter lige med at hente programmet, og starter det op, og så kobler vi YouTube til, og så bliver det hele installeret i den rigtige rækkefølge. Lidt det samme som når man installerer en printer derhjemme. Men det prøver jeg lige at vise nu her. Så vil vi være der. Og vi åbner programmet og siger kør. Og ja. Det tager lige en lille smule tid. Vi vælger engelsk som sprog. Og der kommer lige en sikkerhedsadvarsel, vi siger ja tak. Så kan vi se, at vi har fået et nyt program her, YouTube Console, og det er åbnet op. Så må man gerne koble YouTube til computeren. Således så sker der noget her, hvis man trykker link nu, og så kan man se, at man får en fejl. Device not found, fordi at vi ikke har installeret driver nu. Det er Windows i gang med at gøre hernede, så det giver vi lige et øjeblik til. Så er den klar, og så trykker vi link igen. Og så kan vi se, så sker der noget nu her. Nu siger den så, at den er klar, det er fordi jeg har allerede forberedt, men vi kan også lige erase device, så får vi den helt fra starten af. Hvis man trykker link, så kan man se nu her, at man skal vælge, hvad bil det er, og hvad model det er. Først skal vi herude vælge, at det er en Mercedes, den har vi der. Og så er det en B-klasse, den var der. Og så har vi to forskellige, en B180 og en B200. Men der er det en 180'er, men det er ikke så afgørende, fordi de har begge to protokol nummer 120. Så vi vælger bare 180'eren, men det er hip som hap her. Så står der Programming Firmware, det vil sige, at vi lægger noget software over i YouTube-enheden nu her, så den ved, hvordan den skal læse Mercedesen om et øjeblik. Og så er det ved at være på plads. Så skal vi lige have programmeret sproget også. Altså det sprog, som YouTube viser i displayet. Og det er selvfølgelig engelsk, vi vælger nu her. Sådan. Og nu siger den faktisk, at vi skal sætte den ud i bilen og læse originalfilen. Det er vi klar til. Jeg skal lige forklare her,
Der er to her, der er blanke, read, ORI og upload mod. Det er fordi, der er ikke nogen originalfil i YouTuben, og der er ikke nogen mod, som vi kan altså en modificeret fil eller en tuningsfil, vi kan lægge op. Hernede kan vi vælge erase device. Det gør vi ikke nu her, fordi så skal vi til at starte forfra. Det er vigtigt, at man ikke gør, når man først har læst originalfilen ud. Men hvis man sælger sin bil, og man har lavet bilen tilbage til standard med YouTube, så bliver YouTube låst op, og så kan man erase device igen. Men har man med sin YouTube tunet bilen, og efterfølgende sætter den til computeren, så vil man se erase device her. Den er grayed out, som det hedder, altså den er grå, så man kan ikke klikke på den. Det er fordi YouTube den låser sig til den bil, som man tuner den med. Så det er altså først, når nu at bilen er lavet tilbage til standard, at man kan trykke erase device. Men nu er YouTube klar, og vi går ud og læser, og så ser vi, hvordan det foregår. Nu har vi inde og programmere vores YouTube-enhed til at fortælle, at det er den her Mercedes. Vi vil prøve at tune med den, så enheden her, YouTube, er klar til at læse bilen ud, og det er det, nu demonstrerer, hvordan vi gør. Først så skal vi have ind i bilen have fundet OBD-stikket, og det er selvfølgelig forskelligt fra bil til bil, hvor det er henne, men typisk er det underrettet, altså nede omkring pedalerne, og det er det også i Mercedesen her, men det vil jeg vise lige om et øjeblik. Nu har vi koblet YouTube til vores OBD-stik heroppe under instrumentbordet. YouTube har ikke batteri eller noget, den får strøm direkte fra bilen, så snart man kobler den til OBD-stikket, så tænder den, og så kan man se den menu, man kan se her. Der er nogle forskellige punkter, man kan gå ind under, og man kan trykke ja og nej, og nogle pile, man kan vælge op og ned med. Der er en funktion her, der hedder Identify the ECU. Det skal vi ikke gøre nu her. Det er bare sådan, man kan finde ud af, hvad for en type man har, men det har vi allerede fortalt, hvad det er. Så vi går ned i den, der hedder Read File from ECU, altså hvor vi læser originalfilen ud fra motorstyringen. Og den er vi nede på nu, og så trykker vi ja for at bekræfte, og så siger den Switch on the ignition, altså vi skal sætte bilen til tænding. Det gør vi lige. Og til tænding, det vil sige, at man sætter den derover, hvor alt lysinstrument, hvor det tænder. Og det er altså lige før motoren starter, men man skal ikke starte motoren, bare over til tændingen. Og så står der, at man skal press the Y button, og det vil så sige, at man skal trykke på ja. Og så går der lige lidt tid her, hvor YouTube går ind og kommunikerer med bilen, og så går den ellers stille og roligt i gang med at læse. Nogle gange kan den finde på at sige, at man lige skal have en fratænding og til tænding igen, og så gør man selvfølgelig det. Men nu kan vi se, at den er i gang med et eller andet her, og vi ser, hvad det ender med. Nu står der her, reading in progress, det vil sige, at den er i gang med at læse, og at man ikke må afbryde processen. Det vil sige, at man skal ikke tage nøglen fra tænding, man skal ikke tage stikket ud der eller noget. Man skal lade tingene arbejde for sig, og man kan eventuelt bare lægge YouTuben fra sig, og så gå fra bilen, mens den står og læser. Nogle biler tager det nogle få minutter at læse, andre biler tager det helt op til 45 minutter at læse, så det svinger altså meget fra bil til bil. Så det er også en god idé, hvis nu at man har lavet batteri på bilen, at man måske lige sætter en lader på, mens man læser ud her første gang. Men på de fleste biler er det ikke noget problem. Langt de fleste biler tager det 4-6 minutter at læse ud, og man kan se, hvor hurtigt barn her, den flytter sig i øjeblikket. Så det går ret stærkt, og det vil tage et par minutter, vil jeg vurdere på den her. Så vi venter stille og roligt, til vi har fået det hele læst ud. Så er vi næsten færdige med at læse. Man kan se, at barn, der den er ved at køre helt over til højre. Så lige om et øjeblik, så beder YouTube om, at vi slår nøglen fra tænding. Og så har vi originalfilen læst ud her fra bilen. Vi skal lige vente et øjeblik. Reading complete, altså vi er færdige med at læse. Tag nøglen fra tænding og fjern OBD-kablet. Sådan, så slukker YouTube'en, og vi har den unikke originalfil for bilen liggende herpå. Den kan vi så gå ind til vores computer, lægge over på computeren og mail herop til landberg.dk og vente på, at vi får en tuningsfil retur, typisk inden for 24 timer. Det gør vi nu. Nu har vi så været ude i bilen, som man så, og læse originalfilen ud, og YouTube her har så originalfilen liggende i sig. Den skal vi selvfølgelig have hævet ud af YouTuben over på computeren, så vi kan sende den med mail op til landberg.dk og så få en tuningsfil retur. Så det vi gør, det er at read ORI, altså læser originalfilen ud fra YouTube. Vi prøver at trykke her, og som se, så læser den altså filen ud. Den bliver lige flyttet over på computeren. Og der er det anbefalet, at man gemmer den på skrivebordet, og så kan man nemlig nemt lige finde den igen og mail. Og det kan man jo passende her i navnet, for eksempel kalde den Mercedes B180 CDI, og det er en, der hedder Thomas Landberg, der ejer den. Og det er en originalfil. Sådan der. Så har vi den fil liggende her. Den sender vi nu per e-mail op til landberg.dk. Og så går der cirka 24 timer, hvis man er heldig lidt kortere tid, og så får man en tuningsfil retur. Tuningsfilen vil så hedde det samme som det her, men i stedet for ORI, så vil den jo hedde tun, for det er tuningsfilen. Så kan man her vælge at trykke Upload Mod,
Og så har man jo også lagt sin tuningsfil ude på skrivebordet, det vil i hvert fald være smart. Og så vælger man simpelthen den, nu er det originalen vi har her, men så vil man have en tuningsfil. Og så vælger man den og trykker åben, og så bliver tuningfilen smidt op. Og så er vi sådan set klar til at gå ud i bilen og programmere. Fremover vil man så have begge filer liggende i U-Tune, altså både originalfilen og tuningfilen. Og så skal man ikke slette, fordi så skal man til at starte helt forfra. Så har man simpelthen U-Tune-enheden, nu er den klar til at blive brugt fremover. Så det prøver vi at gå ud i bilen og gøre nu her. Nu så vi inde på computeren, hvordan vi fik lagt den her tuningsfil over i U-Tune, så vi nu både har originalfilen og tuningsfilen liggende her i. Vi har koblet U-Tune til OBD-stik igen, og vi får samme menu frem selvfølgelig. Og nu går vi i stedet for at gå ned på den, der hedder Read File from ECU. Det har vi jo gjort, at vi har originalfilen liggende her i. Så går vi ned på Write File, altså skriv filen til ECU'en. Og vi siger ja for at vælge et menupunkt. Og der kan vi se, at vi har to filer. Vi har en, der hedder original, og en, der hedder tuning. Og vi går ned på tuning, for nu vil jeg altså gerne tune bilen. Trykker ja. Og vi konfirmerer lige her. Jeg siger ja igen. Og vi drejer ham til denne. Og trykker ja igen. Det er sådan set bare at følge de instruktioner, der står her. Vi går lige ind og kontrollerer, at filen er i orden, og vi kan kommunikere med bilen. Venter et øjeblik. Så er vi i gang med at programmere motorstyringen. Der står her Erasing the Flash. Det vil sige, at man lige starter med at reset motorstyringen, og så er den i gang med at programmere. Man kan måske høre blæseren køre nu her, men det er fordi blæseren er styret af motorstyringen, og motorstyringen er jo faktisk tom nu her og får lagt nyt program ind. Så derfor spoler blæseren op i fart, for den ved faktisk ikke, hvordan den skal køre. Så skal vi slå nøgle for tænding og trykke ja. Det gør vi. Og man kan høre blæseren gå ned i fart igen. Vi skal sende det til tænding igen. Det er lidt forskelligt fra bil til bil, men den siger her, at vi skal sende det til tænding, og vi trykker ja. Og så siger den, programming is complete, altså den er færdig med at programmere. Visse biler har en flash counter, den tæller hvor mange gange man har programmeret motorstyringen. Det spørger den eventuelt om her til slut, om man vil beholde den værdi, man har i flash counteren, eller man vil nulstille den. Der er en god idé at beholde den, så tæller den ikke op, og så hvis man får problemer til service eller noget, så vil flash counteren have den værdi, som værkstedet lige forventer. Så man kan også vælge at nulstille den, altså sætte den helt ned på 0, men den vil allerede stå på 1, hvis nu værkstedet har lavet en opdatering af motorstyringen tidligere hen. Men nu står der, at vi er færdige, og vi kan fjerne, eller tage nøgle for tænding og fjerne kablet. Hermed gjort, U-Tune er slukket igen. Bilen er hermed tunet. Skal man lave den tilbage til original, så er det selvfølgelig samme procedure, man vælger bare originalfilen frem for tunefilen. Så simpelt er det.